Jeg har en forkærlighed for receiver, sådan er det bare. Jeg spillede selv receiver, og er der noget smukkere i amerikansk fodbold end receiver, der løber i fuld firespring ned ad banen og griber en bold, der er perfekt kastet fra en quarterback. Det er noget af det ultimative i min verden i amerikansk fodbold, og der kræver masser af timing og masser af tid på træningsbanen. Og derfor så er den her uges top 5 årets første i øvrigt dedikeret til receiver. Jeg har lavet en top 5 over de bedste receiver nogensinde i NFL. Og lad os bare lægge ud og sige, at 5. pladsen, lad os kalde det en top 6, fordi 5. pladsen bliver delt af 2 spillere, nemlig Cris Carter og Marvin Harrison. Deres statistikker, deres karrierestatistikker er næsten identiske. Cris Carter 1101 catches, Marvin Harrison 1102 catches. Cris Carter 130 touchdowns, Marvin Harrison 128 touchdowns. Så de 2, de deler 5. pladsen. Ind på 4. pladsen, der får vi Steve Largent. Og for dig, som måske lige er kommet til NFL inden for de sidste 5-10 år, så tænker du, who? Men Steve Largent var faktisk en fremragende receiver, spillede for Seattle Seahawks og havde ikke nogen særlig dygtige quarterbacks omkring sig. Men han var den første spiller overhovedet, der nåede den magiske grænse, der hedder 100 touchdowns. Så den der milepæl, den satte Steve Largent, og det er jo stadigvæk en milepæl, som ganske få spillere har nået. Manden på 3. pladsen, han har også nået den. Han hedder Randy. Min helt, The Freak, Randy Moss, greb altså 156 touchdowns i karrieren og har været en del af, det er faktisk næsten det mest imponerende, de 2 angreb i historien, der har scoret flest point. Minnesota Vikings i 1998-99 og Denver Broncos, New England Patriots i 2007. De 2 angreb i historien, der har scoret flest point. Randy Moss var en del af begge angreb. Siger meget om, at han var en utrolig vigtig brik i de angreb, og han var ustoppelig, da han var på sit bedste. Der var ikke nogen, der kunne dække ham mand til mand. Man skulle have minimum 2, 3, 4, nogle gange 11 mand på for at stoppe Randy Moss. Og grunden til, at jeg lige vil nævne Denver Broncos, det er jo fordi Denver Broncos måske i år stikker de der pointrekorder anført af Peyton Manning. Men de har altså ikke nogen på den her liste af receiver. Til gengæld så er nummer 2 en levende legende. Og det er her, hvor den her liste bliver en lille bitte smule, hvad skal vi sige, kontroversiel. Fordi der er måske nogen, som vil være uenige med mit valg af receiver nummer 2. Det er nemlig Jerry Rice. Mange vil måske sige, hey, det er historiens bedste receiver. Og han har da også sat nærmest alle rekorder, der er at sætte for receiver. 197 grebne touchdowns, 208 touchdowns i alt. Der er ingen, der er i nærheden af det. Og han var en stor og vigtig brik i 4 af San Francisco 49ers Super Bowls. Han var ikke med i den første, men var med i de sidste 4. Og så nummer 1 på den her liste. Calvin Johnson. Han har ikke spillet nok, man kender ikke nok til ham, jeg er ligeglad. Calvin Johnson er den bedste receiver, der nogensinde har spillet i NFL. Hans kombination af styrke, højde, springkraft, hurtighed, hænder, mod, nævn det hele, han har det. Calvin Johnson er det vildeste pragteksemplar af en mand, og det siger jeg altså uden at være. Han er top receiveren over dem alle. 1964 yards satte han sidste år rekord med. Aldrig har nogen været så tæt på at krydse 2000 yards grænsen for receiving. Det var han altså meget tæt på. Når han det i år, han har 824 yards herefter, spil uge 8 efter at Lions altså er kommet op på 4-4, der har han 800 yards, altså om han når de der 2000, det tvivler jeg på i år, men altså får han endnu en 300 yards kamp, som han havde i weekenden, så kan han selvfølgelig lynhurtigt komme i nærheden de der 2000 yards. Han er ustoppelig, han er the man, han er best receiver i NFL lige nu, og på min top 5 over bedste receiver nogensinde, Calvin Johnson, nummer 1. Enig eller uenig? Skriv i kommentarfeltet nedenunder. Der er sikkert en hel del, der mener, at der mangler nogen på listen, og at Jerry Rice burde være nummer 1. Hvad synes du? Lige nu, der er 81, Calvin Johnson, nummer 1 på min liste. Gul Klud TV, fordi vi elsker NFL.